seneste tid været hårdt ramt af oversvømmelser. Et nyt projekt i Holbæk Kommune skal hjælpe flygtninge og indvandrere med at lettere blive integreret. For eksempel så skal det være lettere at finde en dansk idrætsforening. Et par boksehandsker, en sandsæk og dansk med plads til forbedringer. Jeg har rejst. Jeg kommer fra Afghanistan. Jeg kom til Danmark 2010. Det er en af opskrifterne på integration i Holbæk Kommune. Kais Anwari er flygtet fra krigen i Afghanistan til en hverdag i Holbæk. Fordi jeg har et problem i Afghanistan, jeg kommer i Danmark. For 3 måneder siden blev han en del af et nyt integrationsprojekt mellem Røde Kors, Holbæk Sprogcenter og Holbæk Kommune. Her fik han Torsten Christensen som kontaktperson. Han har for eksempel hjulpet med at finde en computer og en bokseklub. Han hjælper mig for computer og så i boksen. Han hjælper mig. Lærer dansk. Ja, hjælper mig. Projektet er landsdækkende og hedder Familiedansk. I Holbæk Kommune startede det i april og skal hjælpe flygtninge til lettere at blive integreret. Om ikke umuligt, så er det i hvert fald meget svært for Holbæk Kommune i sig selv at løse alle de store og små problemer med lige fra gardinsyning til fremmed pas og jeg ved ikke hvad. Mohammed Hassani er også en del af projektet, og når dansk hverdagsbøvl bliver for meget, så er Familiedansk en livline. Hvis vi finder et problem i dansk i skriver eller i læser, og ser for 1000 hjælp hos. I alt er der 40-50 indvandrere fra Holbæk Kommune, der er med i projektet. Meningen er, at danskere og flygtninge skal være i kontakt i de første 3 år. Jeg har ikke nogen fornemmelse af, hvor lang tid mit virke med Mohammed og Kais det løber, men så længe de har computeren, så tror jeg nok, at jeg også har kontakten til dem.